Her for et par år siden, der gik jeg pilgrimsvandring i Italien, og på en af de første dage, der kom vi til et herberg, hvor vi fik lov til at være, og der var en frivillig, der var der, og han sørgede altså for at lave mad til os. Men han gjorde altså også det mærkelige, at han insisterede på at vaske vores fødder. Så han satte simpelthen alle pilgrimene op på rad og række og vaskede alle de her beskidte fødder, der havde gået hele dagen langs de støvede landeveje i sandaler. Og da vi spurgte ham, hvorfor han gjorde det, så sagde han, fordi Jesus havde sagt, at den måde, man behandler selv de mindste på den måde behandler man også Jesus. Så for ham, så var vi næsten, som havde han modtaget Jesus i sit hjem den dag. Men Jesus, han vaskede netop også disciplenes fødder på skærtorsdag. Skærtorsdag, der handler det jo om, at de har deres sidste måltid sammen. Men han vasker altså også disciplenes fødder, og det er faktisk også derfor, at man kalder det skærtorsdag, fordi skær er et andet gammelt ord for ren. Jesus vasker altså disciplenes fødder rene.